Pandaens officielle åbning tiltrak masser af gæster, der fik mulighed for at komme helt tæt på nogle af de foreninger, der støtter op omkring Pandaen. Pandaen er i dag officielt åben, og det er skønt. Vordingborg får alt ud af her Pandaen. Pandaen er et nyt idrætsområde, der er under udvikling. Vi får mulighed for at sammenknytte vores uddannelsesinstitutioner. Vi får mulighed for at trække byen ind i det her. Vi får mulighed for at bygge noget helt forfra, skabt ind i den kontekst, som hedder 2014, som er den virkelighed, vi er i. Og som vi ser her i baggrunden, nye streetidrætter vender frem, nye måder at tænke idrætten på vender frem. Alt det kombineret med de gode foreninger og foreningslivet og velkendte idrætsgrene, så kan vi få skabt et fuldstændig unikt område her på Pandaen. Borgmester Knud Larsen kunne fortælle godt nyt omkring samarbejdet med DGI. Jeg er meget glad for at kunne fortælle alle, at vi, når vi har forhandlet færdigt med DGI, kan kalde dette område for DGI-huset, Pandaen. Fra og med i dag er Pandaen åben. Man kan booke lokaler, man kan lave arrangementer osv. Og i Pandaen-komiteens projektskitse hedder det blandt andet højt til loftet, risiko for at møde nye mennesker, inspirationsfarer, plads til alle, der gerne vil. Og med disse ord erklærer jeg hermed Pandaen som åben for alle, der ønsker at bruge den og komme med gode idéer. Jeg håber, at Pandaen bliver brugt, og at den bliver en del af vordingborgensernes hverdag. Og jeg håber, at folk, som ikke nødvendigvis skal dyrke sport, gerne vil komme her også. Sådan så, at det faktisk er et sted, som er for alle. Vi skal skabe noget liv i Vordingborg, og det er kun mennesker i Vordingborg, der er de nærmeste til at gøre det. Så det handler om, hvordan bliver det her et samlingssted? Hvordan bliver det et flow af menneskelig energi og liv? Det er det, vi skal prøve at finde ud af. Den erfaring, vi har gjort mange andre steder fra, det er, at det, der skaber så ligesom sådan et tæppe, som mig kan vokse på, det er det flow af energi, vi kan lave omkring motion og idræt i hverdagen. Fordi vi kan ikke bestille motion over nettet. Hvis man skal holde sig sund og rask og kan udfolde sine interesser, jamen så er det 2-3 gange om ugen, man skal ud af døren og i gang med et eller andet. Og hvis det her kan blive et samlingssted, hvor gerne 50% af Vordingborgs borgere begynder at flokkes og dyrke motion, så får vi simpelthen sådan et tæppe af aktivitet og energi, som en masse andre aktiviteter kan næres ved. Komiteen, der har arbejdet med Panda-projektet, har haft et effektivt samarbejde. Vi mødtes for noget, der ligner et år siden i komiteen, og har holdt møder, og vi fik at vide, at det var sådan, ja, en gang om måneden måske, ikke? Men altså, jeg kan da godt se, at det blev til noget mere end en gang om måneden. Men det gør jo altså også, at vi har fået speedet processen gevaldigt op. Og det er derfor, det er helt vidunderligt at kunne sige, at vi åbner i dag. Udover samarbejdet med DGI er der andre store ting på vej. Flertallet i kommunalbestyrelsen har fremlagt budgetforslag om en ny svømmehal til 55 millioner kroner på Pandaen. Svømmehal skal vi jo have i Vordingborg under alle omstændigheder, da den gamle svømmehal er nedslidt. Så er det naturligt at bygge det nye herop. Vi har fået lavet en erhvervsdrivende fond med dygtige mennesker, der sammen med DGI kan gå ud og hente inspiration og kan inspirere kommunalbestyrelsen, så vi forhåbentlig får et godt samarbejde med offentlig og privat. Så jeg forventer mig egentlig meget af det. Super, super flot. Jeg er overbevist om, når vi mødes igen om et år, så er der kommet mange nye aktiviteter ind, og så er det et spørgsmål om tålmodighed. Hvor hurtigt skal det gå, og hvor meget skal vi presse på? For 10 måneder siden, der stod vi med et område, en gammel fabrikshal, og der blev snakket meget om teaterby og sådan noget i avisen. Og alle mulige gode kræfter gik sammen med kulturen, formanden for svømmeklubben, håndboldklubben, IPS, interessenter, personer, og fik skabt det her, fik sat et fokus på idrætten, som var helt fantastisk. I dag, der står vi her et synligt bevis, vi har indrettet en fantastisk hal, hvor der både er plads til kultur og idræt. Vi har fået afsat et 2-cifret millionbeløb på vores budgetter, så man kan sige, at den grad af idrætten og idrættens faciliteter kommer på dagsordenen i Vordingborg Kommune, og det er så takket være alle de frivillige, alle de personer, alle de foreninger, alle de teater- og kulturinstitutioner, der har støttet op omkring det her. Så jeg er rigtig, rigtig, rigtig glad i dag for, at hele det projekt, som vi satte i søen for 10 måneder siden omkring alt det her, det er lykkedes. Det er herligt, tager det.